Kystfiske, UV, foto og svømmedykke video den 16. juli 2015. Det centrale Glatved Strand. Djurslands stemmer i østkyst. Der er 50 km god svømmedykke og fiskestrand her. Det her er en klassisk kystfiskestrand, og der er fin mulighed for at dykke herude. Jeg mødte en meget garvet dykker, nok mere garvet end mig, svømmedykker, jagtdykker, for 5 minutter siden, der fortalte om alle de havere, han har set, blandt andet sådan en fisk i 5 kilo størrelsen op ved, ved den mole, der rager ud ved Glatved. Og jeg har dykket mange gange i år, over 10 gange, og langt over 10 gange sidste år, uden at se særlig meget til havet, for at sige, at jeg kun set nogle undermåler. Jeg tror, det er fordi, jeg larmer for meget. Nu må jeg prøve at være stille og se, om det kan ændre på den triste tingens tilstand. Men lad os tjekke, hvad der måtte være i vandet her ved Glatved Strand på Djursland. Horsensdykkeren er svømmet den vej, så jeg gør det, at jeg svømmer den modsatte vej ned forbi kystfiskeren hernede og op mod, mod udskibningsmolen deroppe, som er et kendt dykkested. Jeg befinder mig cirka en kilometer nede af kysten i forhold til molen. Lad os se, hvad der måtte vise sig den vej op. Der er nogle storsten i starten. Det hele ser sundt og godt ud. Det her, det er klasse A kyst. Der er masser af skrubber derude, man kan få det til mange måltider. Udover det, så jeg også nogle sletvarer, som er nogle lidt mere sjældne fisk. Der var nogle enkelte fjæsinger også. Og et par snipper, som er i familie med søheste. Fisk, man normalt ikke ser, fordi de ikke bliver fanget på krog eller går i net, så de er for slange til. Lige her, hvor jeg startede, bliver der dybt hurtigt. Der er en 3-4 meter vand efter en 15 meter svømning. Det går over i i sand efter det første stykke. Bunden ser fuldstændig sund ud, og det er jo fordi, det er Kattegat med strøm op og ned langs kysten. Der er sket et flot tang. Snoretangen er blevet mindst en meter længere, siden jeg dykkede tæt på området her tidlig i foråret. Der vil klart nok komme makrel forbi om efter sensommeren for at rydde, hvad der er af småfisk, der vokser op i løbet af året. Hornfisk er der selvfølgelig også om foråret. Og jeg så ikke nogen havørred, men altså, det er havørredvand, det her. Det er der ingen tvivl om. Om sommeren kommer de typisk ind meget tidlig i morgen og sen aften, og måske er de her også nogen, men svømmer væk, når de fornemmer sådan en som mig. Der var en del fisk i havkaruse-familien. Små nysgerrige fisk, der holder til tæt ved kysten. Det er lidt sky, det er mere sky end sidste år, synes jeg, men det er fordi, bare nogle er heldige at spise nogen, det ikke. Måske også fordi vandet er lidt koldere, så de har mere energi. Med hensyn til at anbefale det til lystfiskeri, der ligger det i top. Det er også erfaring, der ser ud fra hvad jeg kender til den her kyst, som jeg har fisket fra i årtier. Svømmedykkenmæssigt, og jagtdykkenmæssigt, der får den også rigtig fine anmærkninger. Der var
godt med skrubber. Og jeg ved, hvis man svømmer den anden vej her, så vil som jeg går nu, jeg går mod nord, jamen, så er der nogle rigtig spændende steder oppe ad kysten. Men jeg synes, det var sjovt at prøve at sejle, eller svømme den modsatte vej, og det gav jo også på det. Sverige er derovre, og den her retning, det er syd ned mod Korhage, det sydligste. UV-foto. Jamen altså, det er klart, der er også fine muligheder her. Der var ikke de der rigtig store sten, som er gode feste for, godt feste for tangplanter, og som også kan give skjulsted til smådyr. Det første gang, jeg har været ude i år, hvor jeg egentlig har set småøen. Noget meget småt noget, jeg ved ikke, hvor meget man kan se det på billederne. Men altså sidste år hen under sensommeren, der var der rigtig meget yngel nogle steder, og små tobisser, og små hornfisk. Og det kommer formentlig også her. Foråret har været koldt, og sommeren har ikke været så varm som sidste år, så det kommer nok. Jeg ved ikke, om der er så meget mere at sige om det her sted, end at det kan anbefales. Det er lige sige, at man skal ud op efter sig. Altså, der er noget skiltning med ærnekørsel tilladt, og ophold på stranden og badning tilladt, men at det er privat område. Og der ligger nogle balancer omkring ikke at misbruge det her sted. Samtidig er der lovgivning, der sikrer offentlig adgang til stranden, som man kan holde sig til. Men der er i hvert fald ingen grund overhovedet til at smide sine ting, og der er heller ingen grund til at opføre sig som ilder i en blodrus, fordi der er mange fisk her. Tag, hvad du har brug for til et aftensmåltid, og ikke så meget mere. Det er min anbefaling. Det stammer fra jæger og samler, og det giver en tilfredshed at kunne komme hjem med et aftensmåltid eller to. Men det der med at bare række løs, det er sådan en ilderbetonet adfærd, som lige ikke hører som nogle civiliserede mennesker. Hører til hos sådan nogle civiliserede mennesker som os. Men altså, man kan jo lidt komme i gang med at slå ihjel, og så bare blive ved med at opfordre til, at man ikke gør. Man kunne også gøre det, som undertegnet gør, det er at gå på jagt med et kamera. Det er også rigtig sjovt. Jeg forsikrer for, at jeg har lidt biler med fiskene og rimeligt mål hjem og flyfryseren. Men nu synes jeg, det er sjovt at få en fin strand. Slut her fra Glatved Strand. Cirka en kilometer nord for udskibningsmålen, som er sådan et kendt støttepunkt.